Det kan godt ligne, at jeg har fået endnu et advokatbrev fra et elselskab. Så jeg var lige ude og kigge ned i postkassen, bare lige kigge ned. Og der lignede noget, som ligner nogle af de andre breve, jeg har fået fra advokater. Når elselskaberne lige synes, at jeg afslører lidt for meget af snyd og svindel, så kommer der lidt trusler på advokatbrev løbende. Og jeg tænker, det er på tide, at jeg offentliggør de her advokatbreve, så I kan se, hvad jeg modtager. Så jeg henter nøglen til postkassen. Lad os gå ud og se, hvad vi finder. Så lad os åbne det her brev sammen, så I kan se min umiddelbare reaktion og indholdet af den slags breve. Vi kan lige kigge ned, så I ser det, jeg ser. Det er allerede åbent. Okay, det er lidt mystisk. Vi går lige i læg. Ja. Det er allerede åbent, og det er krøllet. Det er lidt atypisk. Det er blankt. Det ser ind i her engang. Der er vist falsk alarm. Der er vist nogen, der driver gæk med mig her. Det er nok, jeg tror, det er konen og datteren, der har været i gang her. Never mind. Jeg tænder lige igen, fordi at, nu har de kigget lidt på det, og det bliver vist lidt en anderledes video den her gang. Det kunne godt ligne, at det er fra et elselskab, og det er helt sikkert til mig. Måske du kan hjælpe mig. Jeg har ikke lige nogen bare bud, men jeg læser lige brevet op, så kan du give dit besøg med. Det er et flot brev. Der er lidt lyn. Ret kreativt. Der står: Gæk. I dag driller jeg i et væk. Det plejer jeg altså ikke, for jeg tyr ikke til bandittrik. Jeg har intet med småt og består alle tjek. Tænk sig, ingen ufine træk. Det er derfor, jeg tænker, at det er nok et elselskab, fordi at jeg vurderer dem og kalder dem nogle banditter, nogle af dem. Så. Men her står mit navn med usynlig blik. Kun 5 prikker og et punktum, ikke? Gæt løs, Christian. Jeg siger ikke kvæk, for så skylder du et påskeæg. Og så er der 5 prikker og 5 prikker og en lidt mindre prik, som nok er punktummet. Det kan vel i virkeligheden både være et navn på en person. Punktum. Det kunne være en forkortelse. 5 prikker og et punktum. Nå, inden jeg begynder at gætte løs, kunne det ikke være sjovt, hvis vi gættede den her sammen? Og så skal vi ændre det påskeæg der. Lige her. Så ser det ud. Ja, lad mig få nogle bud i kommentarerne på, hvem der sender mig gækkebrev. Tænker I, det er bestikkelse, hvis jeg tager imod et påskeæg fra et elselskab?